Godmorgen, klokken den er lidt i 6. Og kan vi have for et par timer siden. Vi er på vej i lufthavnen. Nu skal vi til Stavanger. Okay, det er totalt første gang, jeg prøver at blogge. Så det kan godt være, at vi holder for mikrofonen eller gør et eller andet shit. Men klokken den er lidt i 6 om morgenen. Vi er på vej ud i lufthavnen, hvor vi skal til Stavanger i 2 dage. Og være med til at dække årets Michelin Awards, hvor der er rigtig mange danske fantastiske kokke, der er nomineret. Vi skal ned og drikke rigtig meget vin, spise rigtig god mad. Og så tænkte vi simpelthen at tage jer med på vejen. Nu er kameramanden fri, så nu prøver vi selv. Det kan godt være, at det bliver totalt sløj optagelse det her, men jeg sender hele lortet til ham, og så må jeg se, at man kan klippe en god video ud af det. Vi skal være i lufthavnen, og vi er fucking travlt. Der skulle være rimelig kaotiske tilstand derude. Flyet letter om under 2 timer. Vi kom igennem den første kø i helvede klokken 7. Vi får også lige en mimosa og en... Ja, du får eggs benedict. Ja. Og jeg får en croque madame. Og vi er så fucking klar til Stavanger. 2 dage, hvor vi bare skal æde og spise Michelin. Jeg ved ikke hvor mange gange. Og så til Michelin Gala. Det bliver pissehammerende spændende. Så... Peace out. Ja, du kan godt. Og smagte den lokale kaviar. Det starter stort ud her på den her Michelin-tur. Der sker så også det, at vi har simpelthen glemt... Jeg har ikke andet end den her t-shirt med, og så en blazer til, når vi skal til gala i morgen. Og vi landede her kl. 10, og nu er det første gang, vi lige er væk fra den lille derhjemme. Så vi tænkte selvfølgelig, at vi skulle direkte ind og tjekke ind og have en lur. Og så skulle vi ud og shoppe og købe en dejlig jakke til mig. Alt åbenbart lukket om søndagen i Norge. Og vi kan hverken købe noget ind, eller der er nogle restauranter, der er åbent. Så nu sidder vi i morgenmadsbuffeten her, hvor vi først skal tjekke ind kl. 15. Og receptionisten anbefalede, at vi kunne gå ud og tage en vandretur. Ej, hvor er det dumt. Det kommer i hvert fald ikke til at ske. Så rigtig sløj start på turen. Til gengæld så pissøs regner det udenfor. Nu står vi altså lige ude foran Enzo, som er en helt vanvittig restaurant, hvor vi blev inviteret ind. De har faktisk lukket om søndag, men vi blev inviteret ind sammen med Nordic Chef og 3 mennesker fra Michelin Guiden, som skal ind og smage på en helt vanvittig middag. Ja, det kan godt være, at vi stadig ikke er blevet helt skarpe på at vlogge her, men vi prøver i hvert fald. Men lad os komme ind for at sige hej til de andre igen. Foran Enzo, og vi har fået, hvor mange retter tror jeg, vi har fået? 7. Nej, jeg tror, det var 16. Det føles som tæller værn i GS, tror jeg også, vi er oppe på en 35 stykker eller sådan. Den var bare jo. Den var bare jo. Den var sindssygt. Oh, yeah, ja. Og det her, det er gutterne fra Nordic Chefs, som vi er blandt andet blevet inviteret af, som vi skal til Michelin-uddeling med i morgen, som laver, ja, hvad har I, 3,1 eller millioner 3,1 følgere, millioner. 3,1 millioner følgere på Instagram. 3,46 er det faktisk, for det ikke skulle. 3,46, okay. Nej, vi er over 100. Ja, 3,1. Jeg tæller ikke, det gør Nicolaj. Men altså, vi har været inde og opleve den her fuldstændig fantastiske middag, hvor Roger han åbnede restauranten op kun for os, og gav os en helt vild experience. Helt fantastisk. Helt fantastisk. Det er en intim oplevelse, ikke? Ja, jo. Og i morgen er jo det, der rigtig sker. Vi skal ud og sejle. We're going on a boat trip. Yes. Yes. Og så skal vi ud og se, så er der Michelin-uddeling og... Michelin, der skal ikke så meget morgen. Og en lille fest. Ja, og en lille fest. En lille fest. Ja. Og nu skal vi måske også ud og sejle. Det, ja. Ja, vi skal også ud og sejle. Ja. Vi har fået en request på, at vi skal videre i hvert fald. Ja. Så, lad os rykke ned og få nogle shooter. Vi tjekker ud fra Enzo. Hej. Hvordan har din aften været? Har
og venter til at vlogge? Nej. Nej. Åh. Vi spørger. Hvad? Hvor fanden er vi henne? Nå, vi er kommet hjem nu. Vi har lige været på bar og siddet der hygget med alle dem, der sidder lidt nervøs for, om de får Michelin-stjerne i morgen. Det har egentlig været meget sjovt. Efter to aftener i træk med 3 timer søvn, så er jeg grydeklar her klokken... Hvad fanden er mit ur? Ej, er du tømt dit ur? Jeg ved ikke, hvor mit ur er. Nå, hvad er klokken? 1:30. Nå. Vi tjekker ind nu. Peace out. Så bliver det, hvad er det, mandag morgen? Ja. Vi har haft en god nat søvn. Og så kan vi se, så har jeg glemt min jakke, så jeg har lånt fruens sløje. Hvad minder du sløje? Det ligner lidt sømands ting, ikke? Men nu skal vi ud og sejle, som vi blev inviteret ud på. Lad os krydse fingre for, at det ikke bliver alt for koldt. Ja, altså... Norsk sommer, når det er bedst, det her. Båden gynger dejligt. Gode tømmer, mand. Fuck, jeg er sulten. Seneste update på vlogger-eventyret her. Altså, vi er sammen med nogle super Instagrammer her. Så nu er det 4K fra nu af. Jeg er ved at få det helt store kørekort til den iPhone nu, ja. Og nu skal vi simpelthen på fiskerestaurant. Ind og smage en legendarisk fiskesuppe. Og på et lille lokalt fiskemarked. Det glæder vi os til. Fiskesuppe. Det her, det er den verdenskendte fiskesuppe. Og det smager sindssygt. Sådan. Nå, jamen det har været en ret sjov tur indtil videre, det her. Vi har fandme været mange steder. Vi ankom helt blæst. Jeg havde glemt halvdelen af mit tøj. Nu har jeg heldigvis mødt en, som har været så sød at låne mig en skjorte. Vi skal til Michelin. Uddeling her lige om 20 minutter, og så går det altså løs, så får vi at se, hvem der får alle Michelin-stjernerne i Norden, så det bliver pishamrende spændende. Men ja, hvad fanden skete i dag? Vi har været ude at sejle alle sammen, helt blæste på tømmermænd, og det har pissøst regnet, og så solen skinnet lidt, så har vi fået den vildeste fiskesuppe. Nu skal vi mødes med alle de andre blogger, influencer-typer og Nordic Chef-drengene, og så skal vi altså bare til gala. Så... Nu er vi tilbage. Lige har haft et kvarter til lige at skifte i det pæne dress. Og så skal vi altså bare til Michelin-uddeling. Ligegyldigt hvor dårlig den her vlog, som det hedder, er, så husk lige at subscribe på kanalen og hop lige derned og giv den her video et like. Nu skal vi ud og være pivklamme og have en rigtig fed aften. Og nu står vi ude foran main eventet her, sammen med drengene fra Nordic Chefs. Og vi har ret høje forventninger. Må man ikke filme derinde og sådan noget? Ja, jeg tænker. Jamen, det er kom We'll be right back.
mærkelig sumpet stemning til afterpartiet derinde, fordi halvdelen af salen, de har fået deres stjerner, og den anden halvdel har ikke fået nogen stjerner. Og at få sådan en Michelin-stjerne, det er jo noget, folk kæmper, røv noget bukserne på et helt år. Og det er i dag, at hele den forløsning ligesom skulle komme, om man får den eller ej. Så der er sådan lidt mixed feelings derinde, men det har været så emotionelt at se folk få overrækt deres stjerner og komme op på scenen med familier og være på telefonen og ringe og frem og tilbage og være så stolte og være grædfærdige. Og altså specielt episoden med Wasim fra Frederikshøj, som fik hans anden stjerne i dag og også fik en pris for at være årets mentor. Altså, det har været helt utroligt at se. Og i mine øjne, der er de jo fucking rockstjerner derinde alle sammen. Og det har været vildt at gå op og ned af dem og få lov til at snakke med nogle af dem og være en del af hele det her Michelin-show her. Det er nok ikke noget, jeg selv kommer til at deltage i nogensinde, men det har været sindssygt inspirerende. Kæft, far, det har været inspirerende. Så, men altså, aften er ung, klokken er... Den er kun 8, og der er masser af kold champagne derinde, og en masse gode snacks. Så lad os rykke ind igen. Hvad siger Nordic Chef, drengene? Har det været en god aften? Ja, det var en fantastisk aften. Og klokken er altså 10:45, vil jeg lige sige. Se, hvor lyst der er. Se, det var lyst der. Men man er også i Norge. Ja, man er. Det har været en fed aften. Det har været virkelig godt. Vi skal videre. Vi skal alle dem, der skulle have nogle ekstra stjerner, fik det måske ikke. Nej, man kan ikke vinde hver gang. Nej, man kan ikke vinde. Og that's the name of the game. Ja, desværre. Altså, men hvor skal vi ud og hamre os ned? Lige her. Skal der ud? Ja. Lige her. Jeg skal ikke drikke i dag. Det har du sagt 3 dage i træk. Jeg drikker ikke champagne eller noget. You don't drink champagne. Du drikker gerne rom og cola. Rom, det kunne måske godt lige en enkelt. Kun en enkelt. En halv måske. En halv. Og ikke dobbelt. Er det sikker højre? Ja. Hej, jag är Danmark. Ja, snart jobbar vi. Ja. Ja, den är bra. Ja, men självklart. Jag vill säga Dapolon, det är Rolf. Och han är också svensk. Danny! Nej, vi snakkar lite dubbelnavnet och lite Sverige. Men snälla Danmark, vad är ju, vad gör ni? Heja broder! Ja! Prøv lige kig igen. Du okay, ser, nej. No reaction. Du er overhovedet ikke fuld. Altså, han kunne gå ud og lave en hel video sammen med Lars Løkke Rasmussen. Fuldstændig. Not a problem. Hvad har du lyst til? Det, der ser bedst i min optik her, det er en calzone. Og jeg er normalt tommer med den i Danmark. Så jeg har købt 2-3 forskellige ting for lige at sikre mig. Jeg skal bare en kondivand og noget tommer. Kom, Halloween. Se det her. Hvad koster den? Det er alt for meget. Den er vild, den der. Der er alt for meget mayo og... Der er alt for meget dressing. Der er alt for meget dressing der. Åh, hvor smød ost. Jeg nåede dig, at du kommer og spiser. Det gør du ikke noget, hvad jeg siger. Kom nu. Nej. Ej, I spider lige begge ender. Do it for the vlog. Klaus, det er en thumbnail. Do it for the vlog. Oh, der er coverbillede lige der til YouTube. Du har været i gang hele natten, hele aften, og du har vundet stjernen. Og vi står foran 7-Eleven. Ja, det skulle lige til at være åbent. Den største sandwich i verden. Og vundet på bare, ja. 2,5 det er det eneste, man kan få nu. Men, ja. Men tak til jer, der har set med. Kom ned og spise hos Claus. Eller hos dig? Eller hos mig, for fanden. Men tak, fordi I gav os med. Vi ses.